Ja, så hopper du bare op. Ja, tak. Ja, så lægger vi lige den der. Sådan der. Så kan du godt gøre klar, Jacob. Så Ja. Er du godt spændt fast? Det tror vi jeg. lige klar. Jeg vil lige cockpit-tjek, så vi er sikre på, at alt det er lukket og låst der, og din hud er lukket, og du er spændt godt fast. Så kobler vi på. Skal vi se, hvor han lægger det op. Nu må vi se, om termikken er ved at dø lidt ud, så det bliver ikke så hurtigt en tur med den anden. Vi får se. Nu giver han så et tegn med, at han skal til at stramme den op. Ja. Stille og roligt. Og så kører vi. Lige om lidt, så giver det et lille ryg, når vi slipper vejeren. Der. Så. Hvis man kigger skråt ud til venstre, så kan du se Vesterhavet derude i solen. Ja. Det er en helt fantastisk sigt i dag. Det er sjældent, det er så godt, som det er i dag. Det er helt fantastisk. Og kigger man den anden vej, så har vi Lillebælt og Fyn derude. Andre gange har der været termik her, så vil vi se, om vi ikke kommer igen. Jo længere vi kommer ind på aftenen, jo mindre får solen indflydelse. Og så dør termikken ud? Ja. Der er lidt her. Vi ser, om vi kan. Det kan du mærke? Ja, det er ikke voldsomt. Jeg har også mit instrument der. Okay. Med Erik der ramte en kanon boble, hvor vi steg med 2 meter i sekundet, så sker der noget. Ja. Når det er lige med at finde det, og lige centrere det, hvor det er henne. Ja. Få det til at give hele vejen rundt. Det giver lidt her. Hvor højt er vi nu? Kan jeg se det her? Ja, vi er i 1200 fod. Der er sådan lidt, der ligner et ur med en stor lille viser. Ja. Den store viser, den viser 100 fod, og den lille, det viser 1000 fod. Okay. Nu vil vi se, om vi ikke kan hente lidt højde og gøre turen lidt længere. Jeg er født og opvokset på en gård sådan lige skråt ud til venstre nu her, et kilometer ude, så jeg har altid haft tæt til flyvepladsen hjemmefra. Det er også mange år, du har fløjet? Ja. Du må starte med at flyve som 14-årig, flyve alene som 15-årig, og kan få certifikat som 16-årig. Okay. Den ro, synes jeg, der er. Ja, det her fly her, det er også fantastisk. Det er jo så nyt som det er, så er den stadigvæk tæt i alle kanter og revner. Ja, okay. Vi prøver lidt sjov flyvning.
Ja. Og laver vi lige et dyk her. Jeg vil prøve G-påvirkningen. Hvor meget var det, sagde du? Ja, det var vel 3-4 stykker. Okay, det kan jeg godt mærke. Og så har man lige været vægtløs. Der er knald på, mand. Men det mister man så lidt af højden ved. Ja, selvfølgelig. Der er måske til ikke. Hvis man skal lave det vilde kunstflyvning på hovedet og looper, så skal man over 2.000 fod. Ja, okay. Det må man ikke lave så tæt på jorden. Nej. Mindre man er specialtilladelse Man til skal det. have noget at give af. Ja, fordi at man mister lynhurtigt højden. Og hvis der sker et eller andet uventet, skal man også kunne nå at rette ud. Ja, selvfølgelig. Så. Nu her, så var det ikke længe til at vi er nede i den højde, hvor vi skal til at starte vores anden runde. Ja. Lige hjulet ud. Så laver man sådan en runde rundt, hvor man lige observerer ned på pladsen, at der er folk, der har flyttet sig, og der ikke kommer nogen andre. Lige til venstre har vi Vojens Speedway Center. Nå, helt, ja, okay. Godt nok en, der er meget sæt. Det er fantastisk godt. Ja, det er helt Det er det. fantastisk i dag. Lidt opdrift. Det er selvfølgelig, men nu har vi så lavet ned, at så er vi under 200 meter, så må vi ikke ligge og dreje i det, så er vi for tæt på jorden, og når vi har påbegyndt vores landingsrunde, så skal man gøre det. Ja. Og det er der, det går galt, når folk de begynder på sådan noget. Ja. Så driver de væk fra pladsen, kan ikke nå hjem, og så er de nødt til at lave en eller anden forceret udlanding. Ja. Ja. De er så tunge, mine kolleger. Ja, det er det. Så hjælper ham lige ud i dem, eller? Ja. Jeg bare løfter op.